Søde kinesiske kunder til dig. Jeg skal ikke have nogen ny kone. Jeg skal bare have en nummer 4. Kjeld giver mig 50.000, og så afslutter vi den her sag. I går du fik nummer 22. Du har spist alle numre. Hvad gør vi nu? Jamen, jeg tror bare, vi starter forfra på en frisk. Jeg vil betale dig 25.000 kroner, når du gifter med min søster. Indtil hun får sin permanent opholdstilladelse. Vi må godt, du skal giftes. Det er da også kun for at skaffe de her penge, hun skal have, ikke? 我叫林。 Hun burde jo gælde. Barseværelse. 这个大鼻子的来人是谁呢？ Bedsmor spørger om, hvem er den grimme mand med den store næse. Det er Danmark, ikke? Og hvis du vil være her, så må du lære sproget, ikke? Det er sgu ikke så skide svært, vel? Jeg tror det utroligt, Torge. Man bliver en anelse bitter over, at du ligger her. Det der engang var min lejlighed. Og få en massage af en eller anden yndighed for Thailand. Du har lovet mig 50.000. Du skulle fandme skabe dig din svingpik. Og så må I godt kysse hinanden. Jeg gasser bare. Det var kun på form, ikke? Ikke noget kismis. Nej.